Susanne, du boede i Ladby, da du var barn. Kan du beskrive, hvor det var, du boede? Ja, jeg er født på Ladby Teglværk, og jeg var den yngste af 3 søskende. Og jeg fik navnet, fordi min storebror var forelsket i en pige, der hed Susanne. Det synes jeg selv var ret morsomt. Så der har jeg jo boet altid som barn og som ung, indtil jeg var færdig med min første uddannelse. Altså, jeg blev læreruddannet, så der boede jeg hjemme i 23 år. Og det gik ganske godt. Og hvor var det, du boede? Ja, jeg boede jo på Ladby Teglværk. Og så boede jeg jo, ja, jeg havde jo selvfølgelig mit værelse på et vist tidspunkt sammen med min storesøster. Og det kan jeg godt huske, specielt da vi flyttede op på første salen og skulle bo deroppe, der var vi lidt uvenner en gang imellem. Men ja, så boede jeg der på værelset og levede der, ikke? Og, ja, det var jo et stort hus, og det var en stor virksomhed. Jeg var jo en lille pige, men jeg synes jo, det var rigtig spændende, det der foregik. Der var også meget trafik faktisk, fordi der kom jo lastbiler, der skulle hente mursten eller rør, eller vores chauffør skulle køre ud med noget. Så jeg tror nok, at jeg i begyndelsen har jeg et fotografi derhjemme, hvor jeg er lukket ind i sådan en kravlegård ude i gården. Altså med sådan en hønsenet. Det var rigtig stor. Men det var jo ikke andet, så jeg var måske 3-4-5 år. Det ved jeg ikke. Men senere hen, så gik jeg jo rundt, og så gik jeg rundt med min far. Det var jo så spændende at gå rundt på den her virksomhed, hvor der var 10, 20, 30 ansat. Ja, cirka 25-30 stykker var der ansat. Men undtagen en dame, der gjorde rent nede i deres folkestue. De havde sådan en stue, hvor de kunne sidde og spise deres frokost og drikke deres kaffe, og der var bruserum og baderum og toiletter. Og der havde vi så en dame, der gjorde rent. Og det var faktisk pladsformandens hustru, der gjorde rent. Så jeg synes, det var rigtig, rigtig spændende at gå rundt der. Og jeg nød for eksempel, og min far, han passede jo sin virksomhed fuldstændig fantastisk, som en leder bør. Altså når de ansatte mødte om morgenen, jeg tror i begyndelsen mødte de klokken 6 om morgenen, så var min far også, der var ude klokken 6 om morgenen. Og hvis det var 6:30, så var det 6:30, han var der. Og det var egentlig meget faste rutiner, der sådan foregik. Men i hvert fald altså ved nattetid og aftentid, kan jeg huske, når jeg blev lidt ældre, så kunne jeg godt lide at gå med min far på ovnen, som det hed. Man skal jo forestille sig, at det er en stor ringovn, og det var det jo, som brændte de her mursten. Og den ovn, den er 1000-1200 grader. Og der var jo brændere, det var jo altså døgnvagt, så det var 2 eller 3 holdskift i arbejde. Jeg tror nu, det var 3 holdskift, altså 8 timer ad gangen. Men den sidste vagt, aftenvagten, der gik min far altid op og tjekkede fyreapparaterne, og der har jo været sådan en 10-20 fyreapparater. Ja, det kan jeg ikke lige huske hvor mange, men den der aftentur, det kunne jeg rigtig godt lide med min far. Og det foregik fuldstændig præcist på den samme måde. Altid. Min far gik ud og tog sin træsko på ude i hverdagsgangen, og sin kasket måske. Der havde han jo skiftet tøj, for det var jo om aftenen. Og så fik jeg lov til at holde lommelygten. Og min far låste gangdøren, hverdagsgangdøren. Der kunne jo komme nogen. Altså der kom jo for eksempel af til sådan farens venne, altså skærsliber og landvejsstryger. Så det ville min mor jo ikke have, der kunne komme nogen ind, mens vi gik på ovnen. Og der gik jeg og holdt lommelygten, og jeg husker tydeligt den strækning, vi gik ud af gården, ned til den der første plads, hvor der var en brun kontakt, og den kunne jeg måske nogle gange nå. Men ellers så holdt jeg bare lommelygten, og jeg holdt min far i den anden hånd. Vi gik lige ned over forbi maskinen, og det var sådan lerstampet gods, som man kunne næsten ikke høre, og vi gik. Og så gik vi op med noget, der hed broen, for der var en bro, hvor man kunne køre med trillebør op. Det gjorde man på et vist tidspunkt. Men det var en bro, der førte op til ovnen. Og der gik vi deroppe, og det lød sådan lidt dumt, når man gik deroppe i den der ovn. Bro op til ovnen. Og så kom vi op på ovnen, og så hilste min far naturligvis på den brænder, der var. Det var et betroet job, for det var jo meget, meget vigtigt, at de der mursten eller drænrør, de blev brændt på en præcise temperatur. Så tjekkede han alle apparaterne og talte med brænder, om de skulle have mere eller mindre kulafhapning, som vi fyrede med. Og så brænderen om aftenen, så han sov jo ikke på sin vagt, men han havde jo sådan en lille skur. Det synes jeg som barn var vanvittigt skægt at se på det her skur. For det var sådan et blækskur. Og der var der hang en lærredsæk ned foran det der skur, og så havde han en trillebør med sådan nogle sække, vil jeg kalde det, med noget halm i, eller høner. Dem lå han så på, og så læste han under vagterne. Ja, det var 3 mænd, der skiftedes til de der vagter.
Så sådan foregik den der tur altid. Og så, når vi var færdige, så sagde min far jo godnat til den her pågældende vagt, og jeg bar lommelygten ned ad broen, og min far slukkede kontakterne, og vi kom op til døren, til hverdagsgangdøren, og så var det godnat for mig. Men en af de spændende oplevelser, altså ved at tale med de der brændere, det havde de jo fortalt mig, og selvfølgelig også min far, og også min storebror og min storesøster, det var, at når der kom så nogle af de der landevejsstryger eller skaslippere, det var altså specielt. Det var jo noget, de gjorde alle vejen. Altså, at skaslipperne kom til teglværket, det var jo fordi, der var særligt dejligt, fordi der var varmt nede ved de der porte, som blev muret til, når der skulle fyres i den her store ringeovn. Så bad de om, at de få lov til at sove nede ved sådan en port. Det var altså i stueplan. Ovnen var jo oppe i første salsplan. Men de skulle jo komme op og spørge ad. Så har der i hvert fald været en, og det er den mest uhyggelige historie, jeg kan overhovedet huske, af ham der, den ene her brænder. Han hed Christian Andersen, kan jeg jo huske. Han lå og læste derinde i sit hus. Måske læste han en kriminalroman, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Men det synes jeg, han sagde. Og så hører han pludselig det der dump op ad den her bro. Og det var mørkt jo. Og det var vanvittigt spændende. Altså uhyggeligt for ham jo. Og så kom der sådan en skasliper op til ham. Og spurgte, om han måtte sove der. Og det vidste brænderen faktisk ikke rigtigt, om han skulle give ham lov til. For han så forfærdelig ud, og så havde han træben. Og gik også med en krykke. Så det var derfor, der var den specielle lyd op ad broen. Så når han så samtidig har ligget og læst en kriminalroman, og så hører det der. Så han fik nej. Men de fleste af de, der kom, de fik jo ja. For de havde jo gerne været inde og spørge min far. Sidst på eftermiddagen kom de jo og bankede på vores ved hovedhuset i stuehuset og spurgte, om de kunne få lov til at sove der. Og det kunne de jo som regel, men de skulle altid aflevere deres tændstikker. Fordi de røg jo selvfølgelig alle sammen, ikke? Så de skulle jo nødt kunne risikere at sætte ind til hele teglværket. Der var jo faste rutiner for min far. Altså han havde et specielt system. Jeg sagde jo, at han var parat på arbejdspladsen enten kl. 6 eller halv 7. Og så når han havde været færdig ude og tale med alle arbejderne derude på teglværket, så kom han ind der omkring 7:30, og der har jeg så været en lidt større. Jeg ved ikke, hvor gammel jeg har været. Og så sagde han så på det tidspunkt, der boede jeg i hvert fald op på, der var jeg så lige så gammel, så jeg flyttede op på første salen. Og så råbte han bare, Susanne, vil du med op i lergraven? Og så kører vi om 5 minutter, og jeg fløj jo ud af sengen, når jeg tog tøj på, og så ellers ned til min far. Og så kørte vi der ved 7:30, og så kørte vi jo ud af gårdspladsen og af vejen op til Ladby, hen over Slagelsebanen, og så videre op igennem Ladby, forbi Gadekæret, forbi Brusen, og så over til højre, der drejede vi så op ad vores vej op mod Egehøj. Og det var deroppe i lergravene lå. Så da vi lige præcis nåede der til indkørslen til vores private vej op til Egehøj, så skiftede vi chauffør. Det vil sige, at min far han stod ud af bilen, og jeg rykkede over ved førersædet. Nu skal det lige siges, at jeg havde jo prøvet at køre traktor, for jeg var 6 år af. Så jeg var helt vild med alt, der hed sådan noget mekanik. Så min far havde naturligvis fortalt mig, hvordan jeg skulle køre bil, og det var, jeg havde jo også prøvet at køre hjemme på gårdspladsen derinde, så det var slet ikke noget problem. Og så satte jeg mig ind, og så kørte jeg ellers. Vi havde jeg tror nok efter datidens forhold, var det en vanvittig flot bil. Det var en Opel Kaptajn. Og dem havde vi sådan i flere årgange, altså. Men der kan jeg i hvert fald tydeligt huske, at vi kørte op til Egehøj, så var min far, det var jo der var ansat en bestyrer på Egehøj, og han skulle så tage sig af de der marker, der var deroppe. Det var der, vores største areal var. Der var vel en 50 tønder land, jeg tror. Og der var jo rigtig mange, der var store lergrave. Og så først var han inde og se på gården. Der var vist nogle svin der på et vist tidspunkt, og så skulle han se, hvor der var meget plads, der var til halm og korn og sådan noget, når der blev høstet. Og talte med bestyreren. Og så kørte vi videre ud af lervejen, ud til lergraven. Og der var også en stor gravemaskine, og der var jo en betroet mand der gravede ler op. Og nogle gange så gik jeg jo med min far rundt der, og så tjekkede han, om der var kalk i leret. Og det gjorde han så ved hjælp af, at han hældte saltsyre på, og hvis det bruges det, så var der jo kalk i leret. Og så skulle man jo skifte spor, og så skulle man skifte gravning og sådan. Og det synes jeg var rigtig, rigtig spændende. Og der var jo skinner deroppe, og der var tipvogne, og i begyndelsen var det jo blevet tipvogne, der blev trukket af en hest, men senere blev det jo så automatisk og sådan noget. Og så var der jo lerbilen, vi havde en bil, det var en Bedford. Jeg var ikke så god til engelsk dengang, det blev jeg senere, og jeg sagde jo Bedford, og min far sagde jo Bedford, og jeg tænkte, hold da op, men det lærte jeg senere.
Nå, men så kørte vi jo så hjem igen, og så var det ellers hjem til morgenbrødmad, altså 8:55. Der var vi hjemme, og 8:30, så havde min mor jo dækket morgenbrød, og vi spiste morgenmad sammen, og hvis min søskende ikke var i skole, jamen, så spiste vi jo alle 6. Vi havde jo ung pige i huset. Og så hørte vi altid morgenandagt. Altid hørte vi morgenandagt fra Danmarks Radio. Men altså de her morgenture, hvor jeg tog meget ofte med min far op i Lergraven, det var jo primært, fordi så kunne jeg få lov til at køre bilen. Og så en af de ture, husker jeg rigtig tydeligt. Vi var jo naboer til Herlufsholms jorder, altså Herlufsholm gods. Og der havde de en meget striks forvalter, der hed forvalter Petersen. Han gik i læder, ridestøvler og sådan spidsbukser, og var jo sådan en fin uniformsjakke og kasket. Og så husker jeg tydeligt en gang, hvor min far og jeg, vi kørte, fordi hvis det var rigtig dejligt sommer og tørt, så kunne vi godt lige køre ud over markerne. Så behøvede vi ikke bare køre på de der grusveje, eller lerveje, som vi kaldte den. Så kørte vi ud over selve op over Egehøj. Og Egehøj var jo 36 meter høj. Den har faktisk været 46 meter høj, for der blev gravet 10 meter af den af grus til Slagelsebanen, da den blev anlagt i 1893 eller deromkring. Så egentlig har den været 48 meter høj. 38 eller 36 meter høj, undskyld. Når vi kørte så derud over Egehøj, min far og jeg sad jo i rettet, og det gik rigtig godt. Og så pludselig så kom forvalter Petersen gående. Altså markerne var jo tæt med skellet der, og så kom han gående der med sin stok. Altså en forvalter gik altid med stok. Det var jo ikke fordi, man ikke kunne gå, men det var så kunne man have noget at pege med, og det var egentlig sådan lidt smart. Man kunne stå og hvile sig op ad den der stokken. Og så kom, de hilste jo på hinanden, og så skulle min far vise forvalter Petersen noget, eller også skulle forvalter Petersen vise min far noget. Så han måtte jo stige ind på bagsædet, og jeg sad jo ved rette. Min far sagde, du kører bare videre, Susanne. Og jeg var pærestolt, men også lidt bange, for jeg var lidt bange for ham der, forvalteren. Og så kørte vi rundt der, og så satte vi forvalteren af igen, da min far og forvalter Petersen havde talt færdigt, og så kunne vi ellers læse hjem. Den tur glemmer jeg aldrig, fordi det var så skægt. Der var jo faktisk privatchauffør for forvalter Petersen fra Herlufsholm gods. Jeg synes, det var så stærkt. Og I må regne med, at jeg har måske, jeg siger 10-12 år. Jeg aner det ikke. Jeg kan ikke huske det. Men sjovt var det. Hvordan med legekammerater? Ja, det var lidt af et problem. Fordi der var ikke nogen piger på min alder. Og man legede kun med dem, man var på alder med. Min storesøster havde piger, hun kunne lege med. Og min storebror havde drenge, han kunne lege med. Men der var kun drenge. Så jeg legede med de drenge, der boede lige i nærheden. Og der var helt klart 3, der altid legede med. Så vi var jo jævnaldrende. Det var Erik, altså det var Margrethe og Christian Andersens søn. Ham kaldte jeg Stoffer. Og så var der Pedersen. Han hed jo også Erik, så derfor kaldte vi ham Pedersen. Og det var vores pladsformand, Arne Petersens og Ellen Petersens søn. De havde 4 drenge, men så var der altså Erik, han hed Pedersen. Og så var det Ruth og Bent Ellegaards søn. De havde 4 drenge også, og han hed Jørgen Erik. Så altså Stoffer, og så Pedersen og Jørgen Erik og jeg, vi legede. Og det var bare rigtig skægt. Og vi legede for eksempel, Robin Hood var meget inde dengang. Så jeg fik min far til at lave pile til min bue. Jeg tror også, at vi selv lavede bue og pil, så vi gik rundt på markerne, os 4, og legede Robin Hood, Friar Tuck og Brother John og sådan noget. Vi havde det rigtig skægt. Det var helt vidunderligt herligt, sådan som vi morede os. Så, og vi havde også nogle gange det bandekrig, tror jeg, over ved skoven. Der var det nogle gange, kom nogle fremmede, og så var vi lidt op og slås med dem. Og min far havde lavet også et sværd til os, og det var sådan nede i kælderen, der havde min far et dejligt værksted, så der lavede han lige sådan et sværd, som vi kunne bruge, når vi legede. Så det var jo meget drenget alt sammen. Det var jo slet ikke sådan noget med dukker eller sådan noget. Men der skete jo også så mange ting derude, så det var fuldstændig... dukker, det kunne jeg slet ikke forestille mig. Så det havde vi det rigtig skægt med. Vi havde også et klubhus, hvor vi sad inde og snakkede og lavede planer og sådan noget. Og da vi blev lidt større, så spillede vi bob. Det gjorde vi altid om lørdagen, så spillede vi bob. Det synes jeg simpelthen bare var så skægt. Og vi stod der, det var ligesom at spille billiard, og så lige stod og sigte der med køen, ikke, og så spille, og så snakkede vi. Og da det senere blev til noget med fjernsyn, så var det sådan, at Erik og Stoffer, de fik fjernsyn før os. Og det var alligevel noget af en sensation, men det trak jo lidt,
Og der kunne vi så senere også se Robin Hood. Jeg tror, de også blev udsendt noget om lørdagen. Det var egentlig rigtig interessant også, synes jeg. Susanne, du gik også i skole ude i Ladby? Ja, jeg gik i Ladby skole de første 3 år. Jeg vil sige, jeg gik jo ikke derop. Jeg cyklede jo selvfølgelig derop. Det var jo herligt, og hvis ikke jeg husker på et vist tidspunkt, der havde jeg ikke haft min egen cykel, men min storesøster havde en cykel, og der låste hun låste, der var lyseblå. Jeg kan huske, den blev parkeret ude i gården, og så sparkede jeg låsen op med mine gummisko. Så de var jo godt klar over, at jeg hurtigt skulle have en cykel. Jeg cyklede altid til Ladby skole. Der var kun én lærer, hun hed fru Pedersen. Pulverheksen kaldte vi hende også. Jeg vil godt sige, at jeg brød mig ikke om hende. På et vist tidspunkt kan jeg huske, at vi mødtes på forskellige tidspunkter, fordi der var 3 klasser. Og jeg kan huske en gang, så skulle vi hjælpe hende med, at der var fluer inde i klasselokalet. Og det så, om ikke vi kunne slå de fluer ihjel, og det kan jeg huske tydeligt, at jeg gjorde ligesom alle de andre, og så brugte vi kladehæftet, når vi havde været op og vise hende et eller andet. Der var sådan en lille pose, eller podium, hvad det nu hedder. Og så skulle jeg så slå fluer ihjel, og det gjorde jeg så et par gange. Men det var åbenbart for lang tid til fru Pedersen, så det endte med, at næste dag jeg kom i skole, så trak hun mig det sammen ned i omklædningsrummet til det her store baderum og skældte mig ud, fordi jeg havde gjort det. Og så blev jeg sat ned på det bagerste bord. Jeg sad ellers på forreste bord. Det var den ene ting. Og så den anden ting var, at jeg jo derhjemme, der gik jeg jo bare ude og legede. Jeg sad jo aldrig og strikkede. Og vi skulle så have håndarbejde der i Ladby skole. Jeg tror, det var i 2. klasse. Og jeg havde jo aldrig prøvet at strikke. Min mor har strikket og strikkede rigtig meget. Og min søster jo også. Men det havde jeg ikke prøvet. Og det var jo grimt, det jeg lavede. Så da hun så det, hende der fru Pedersen, og det var måske også forkert, jeg ved ikke, ret vrang eller hvad, hun synes, det var så grimt, så hun kylede det ned gennem klasselokalet, og jeg husker tydeligt, det landede nede i den bagerste vindueskarm. Og det betød, at jeg aldrig nogensinde senere har brugt mig om håndarbejde. Og når jeg har været tvunget til at lave det, så har jeg fået nogle andre til at gøre det for mig. Så det har i hvert fald sat et voldsomt præg på mig. Men hun var også meget upædagogisk, vil jeg sige. Jeg kan huske en anden gang, en af vores arbejdere boede, vi havde forskellige huse oppe i Ladby, hvor der boede flere af vores teglværksarbejdere. Og der var blandt andet familien, der hed Jyden. De boede lige der ved opkørslen til Egehold. Og Jydens Britta, kan jeg huske, jeg nogle gange fulgte med i skole. Hun var en sød pige. Men vi kom i hvert fald lidt for sent i skole, tror jeg. Og det blev jeg også skældt ud for, eller trukket ned i omklædningsrummet, fordi vi kom for sent. Og så blev jeg sat ned på det bagerste bord igen. Men ellers så sad jeg på det forreste bord. Men jeg synes, hun var for skrækkelig. Men så havde vi også nogle positive oplevelser. For eksempel havde vi poesibøger, og egentlig havde jeg ikke tænkt, at jeg ville have fortalt om den her situation. Men vi skrev i poesibog. Og så var der en af drengene, jeg godt kunne lide. Det synes jeg i hvert fald selv. Jeg synes, han så meget sød ud. Og nu ved man jo ikke, hvem der sidder og ser det her længere. Ikke? Men han skulle i hvert fald skrive i min poesibog. Og så skrev han så, roser er røde, violer er blå, jordbær er søde. Og så ikke mere. For der skulle have stået Susanne Ligeså. Men det stod der ikke. Og så stod der bare hilsen Niels. Så det blev aldrig til noget. Det var faktisk min første kæreste på afstand. Men han ville altså ikke mig. Da du var barn og boede i Ladby, vil du sige, at der var klasseforskelle i sådan en lille landsby? Ja, det tror jeg, fordi vi boede jo 1 kilometer fra Ladby, altså på Ladby Teglværk. Og så oppe i selve landsbyen var der jo gårde, altså det var gårdmandsfolk. Og så var der jo også arbejdere, der boede deroppe. Og det kunne være arbejdere, der var arbejdet på gamle Magle Mølle for eksempel, eller ude på teglværket. Og så var der også en klog mand, der boede deroppe. Altså den kloge mand og sådan. Så det kan jeg ikke huske, eller det kan jeg ikke rigtig, men det har jeg i hvert fald fået fortalt. Men af klasseforskel, vi havde jo nogle ting i vores hjem, som jeg tog som selvfølge, som jeg aldrig har spekuleret på, var noget specielt. Vi havde for eksempel vaskemaskine. Og jeg kan også huske, vi havde jo bil, og vi havde jo selvfølgelig cykler, og vi havde jo mange radioer også. Jeg kan huske, at jeg har fået fortalt, at det der med at have radio på værelset, det har rimor faktisk fortalt mig, at det var specielt, at de unge piger hos os fik i hvert fald tilbudt nogle meget fine forhold.
Det vidste jeg ikke selv. Det er noget, Rigmor har fortalt mig. Men det var det, at de havde radio på værelset, for eksempel. Og Rigmor var en pige, du kendte, Ja. som også boede i Ladby? Ja. Hendes mand hed Jørgen Jensen, og var vores dygtigste lastbilschauffør, og havde et meget betroet job med at hente og bringe leret fra Lerkraven. Og han kørte jo i den der røde Bedford. Og ham talte jeg tit med, og nogle gange så kørte jeg også med ham frem og tilbage. Og så, det var bare for fornøjelsens skyld, for så kunne jeg opleve et eller andet. Men det med, Rigmor kom så ud og hjalp. Vi havde sådan en konehjælp, så vi havde ung pige i huset, boede hos os på et værelse. Og det var jo rigtig skægt for mig. Rigtig, rigtig sjovt. Så jeg synes jo, det var herligt. Så dels havde jeg min mor, som jeg kunne gå og tale med. Så kunne jeg gå ind til min far, eller inde på kontoret, hvor vi havde en kontormand at snakke med. Og så en gang om ugen kom der så en konehjælp. Og hun skulle, ja det lyder fantastisk, pudse sølvtøj og sådan nogle ting. Men det gjorde hun altså. Og hvis vi havde gæster, og det kaldte man ikke dengang, det sagde man havde fremmede. Men det var jo ikke fremmede, for vi kendte dem jo alle sammen, men det sagde man altså. Så det var, men det var jo ikke noget ualmindeligt altså for os, altså at der kom 20-25 og spiste til aften. Det gjorde de alle sammen i vores familie. Det var jo gårdejere, de andre. De havde også gæster, så havde de også 20-25 mennesker, de kom. Og så var det jo selvfølgelig med, at man havde serveringsdamer, og man havde kogekone. Og det havde vi naturligvis også. Og vi havde til de her fester, jamen, der havde vi jo gerne 2 serveringsdamer. Og Rigmor, som jo dels muligvis har været noget konehjælp på et vist tidspunkt, det ved jeg egentlig ikke rigtigt, men hun var særlig udpeget, har Rigmor fortalt mig, at nu kan jeg måske også godt huske, at det kan jeg godt, at hun var særlig dygtig til at dække bord. At det skulle jo altså være fint, det var med sølvtøj, og det var med Holmegårdsglas og Binger Grøndal, og det var stofservietter og sådan noget, og det klarede Rigmor og blomsterdekorationer. Så det var meget, meget flot. Men det var ikke flottere hos os, end det var hos alle de andre i min familie. Men hvis nu jeg tænker tilbage fra det i Ladby, så kan det godt være, at der ikke var så mange steder i Ladby, at de havde det på den måde. Vi rejste også på ferie, for eksempel. Ikke? Altså, vi rejste jo dels på ferie i Danmark, men vi rejste jo også til udlandet sammen med vores forældre og kørte i vores egen bil. Ikke? Og det var der nok ikke nogen andre, der gjorde. Det tror jeg faktisk ikke. Så når man legede med de andre børn i landsbyen, var der forskel på, hvem man valgte at lege med? Ja, altså ikke for mit vedkommende. Det overhovedet ikke. Altså det spekulerede man. Det var det eneste, det galt om, det var, at der var nogen, man kunne lege med på ens egen alder, og som man synes, man svingede med på en eller anden måde. Og det gjorde jeg jo med dem. Altså de der legekammerater, jeg havde, dem svingede jeg jo godt med, så der var ingen problemer. Og altså ellers, hvis vi havde børnefødselsdag for eksempel, så var der jo selvfølgelig piger med fra klassen. Det kunne enten være fra Ladby skole, eller senere, da jeg kom på Lillenæstved skole. Og der var, så kunne jeg godt lege lidt mere med dem og komme lidt mere sammen. Men det trak nu meget, og det, der betød noget, det var, at det var lige nærheden af, hvor man boede. Og vi kendte jo hinanden, vi kendte hinandens forældre, vi kendte hinanden. Og sådan var bare det. Og det var, så der blev ikke skelnet mellem, om det var den ene eller den anden klasse, de tilhørte. Overhovedet ikke. Det var bare at have det dejligt og have det sjovt. Det jeg også synes, der betød rigtig, rigtig meget, og jeg tænker, at vores tidsbørn det er, må savne mig, det er den tryghed, det er, at ens far og mor er hjemme. Og hvor har det været fantastisk. Jamen, min far arbejdede jo der, og min mor var der jo også, og jamen, vi kunne jo altid komme til dem. Det var jo tryghed på tryghed, og de vidste jo, hvad vi lavede, og hvor vi legede henne, og jamen, der var jo ikke noget med, at vi skulle sendes langt væk for at være i en eller anden institution. Så det synes jeg faktisk er så stort et gode, så jeg ville ønske, at alle børn havde den mulighed i dag. Fordi jeg synes selv, det måtte være meget tomt, der skulle være i en eller anden institution mange kilometer væk fra, hvor jeg boede. Og lege med nogle børn, som jo slet ikke boede i nærheden af, hvor jeg boede. Så når man kom hjem, så må det være et helt nyt liv, man skulle til at lave, eller lege, eller leve. Så trygheden ved at have ens far og mor boende, og boede sammen, og de blev selvfølgelig ikke skilt jo, jamen det var jo vidunderligt for os børn. Så det synes jeg, det burde forældre jo tænke lidt mere på, når de bosatte sig og fik familie og børnene. Ja, de bliver mange steder tabere i vores tids samfund, synes jeg faktisk. Hvordan med fritidsaktiviteter? Var det noget, du gjorde, da du var barn? Ja,
Det sørgede mine forældre jo naturligvis for. Jeg var ikke spejder, det var min storesøster for eksempel. Men jeg gik til gymnastik, det var jo så oppe i Ladby skole. Men så gik vi til dans, det gjorde altså vi alle tre, både min storebror Torben og min storesøster Kirsten og jeg, vi gik jo til dans, og vi gik i Næstved, og der kørte min mor også jo til dans. Og jeg gik op på Inga Simonsens, eller senere Inga Lunds danseskole, og det var op på bygningen i Jernbanegade. Det var jeg rigtig glad for. Altså, der dansede jeg jo også med en sød dreng, som jeg var meget glad for at danse med, og lærte meget. Og vi var til et afdansningsbal, og det var rigtig flot. Vi havde flotte kjoler på. Og et af de billeder, jeg har hængende her i huset, det er os tre søskende, efter vi har været til afdansningsbal, hvor vi havde kjoler på. Jeg tror faktisk, Rigmor har syet de der flotte kjoler. Og vi var så rigtig godt ud, og jeg tror, min far havde smoking på til det der afdansningsbal. Det havde alle de forældre, der kom derop. Og så var det jo selvfølgelig smørrebrød bagefter, og dans og sådan noget bagefter. Så det var jeg rigtig glad for. Jeg gik til dans, og jeg fik også en nål, for jeg havde gået til dans. Jeg tror, jeg gik en 7-8 år. Så det var en af de ting. Så gik jeg til svømning, og min debut som svømmer, det var nede i Karrebæksminde, hvor man havde sådan nogle mærkelige træskruer ved kanalen, ude ved molen. Og der skulle man så ud og svømme, og der fik man sådan et korkbælte på, og et korkbræt, man skulle holde i, og så var der sat en snor om i den der korkbælte på ryggen, og så skulle man prøve at svømme. Men jeg turde simpelthen ikke engang gå ned ad trappen til det der, fordi der var jo 3-4 meter dybt. Det var godt nok indhegnet, jeg var rædselsslagen, og jeg kunne jo ikke bunde. Så min mor syntes, det var så synd, jeg græd som pisket over, at jeg var så bange. Og svømmelærerne kunne ikke forstå, at det var sådan. Hun var jo også danselærer. Fru Lund, eller Inga Lund, som hun så hed. Men senere var det jo så vores præst i Herlufsholm, Kraup Hansen. Han var meget initiativrig. Han fik den idé, at der skulle være en svømmebassin nede ved Herlufsholm. Så han gik i gang med i sin fritid at tage initiativ til, at det blev gravet ud til et svømmebassin. Og der købte min far og mor et partutkort til 100 kroner, og det betød, at jeg måtte gå til svømmeundervisning og svømme lige så meget, jeg ville en hel sæson. Og så lærte jeg at svømme, og det var jeg rigtig, rigtig, rigtig glad for. Og i øvrigt så skal det også siges, det der med Kraup Hansen, han var jo en fantastisk præst, som vi havde i Herlufsholm Kirke. Vi hørte jo til Herlufsholm Kirke. Der findes jo en kirkeruin i Ladby, og der er jo om året 2 gudstjenester, morgengudstjenester. Nu er det nogle gange en om morgenen og en om aftenen, men det var altid ved Kraup Hansen. Så ham holdt vi meget af. Han var meget initiativrig. Og i øvrigt så gik vi jo i kirke. Altså, gik jo i kirke om søndag. Det var slet ikke noget sådan specielt. Det gjorde man bare. Så vi havde et dejligt naturligt forhold også til at gå i kirke. Så Herlufsholm har faktisk også været en af de steder, hvor jeg har færdedes rigtig meget. Så du flyttede fra Ladby, da du var 23? Ja. Og er ikke kommet tilbage til Ladby? Nej. Er det noget, du har tænkt på? Nej, det har jeg faktisk aldrig tænkt på. Altså det der betød noget for mig, det var mit barndomshjem. Og det tænker jeg selvfølgelig på stadigvæk og har en masse dejlige oplevelser fra. Men at flytte tilbage til Ladby, den tanke har aldrig strejfet mig. Så jeg har boet i Køge Bugtområdet i rigtig mange år, og så her de sidste mange år har jeg så boet her i den landsby, hvor jeg nu bor. Så det er det, jeg er tilfreds med. Men det andet, vi levede jo et liv derude, som var helt vores eget, for det var med teglværket, og det var med de børn, der var lige der omkring, og så var det, hvis vi skulle ind til noget, jamen, så kørte vi jo til Næstved, eller også så kunne jo selvfølgelig køre op, og hvis det var småting op til Ladby Brugs, men ellers så var det derude, og kun derude faktisk. Ja, så ikke så meget Ladby, men mere selve lokalområdet, Nej. eller helt tæt på. Ja, så det var de helt trygge rammer, der fandtes derude. Og så den tryghed, den har jeg i hvert fald tænkt på senere som voksen, og den er fantastisk givtig, det der med, at man ved, man ved, her har jeg min rod herfra, min verden går, kan man næsten sige. Ikke? Men det var de faste tidspunkter, når man spiste morgenmad, 8:30, frokost 12:00, eftermiddags te og kaffe 2:30, og som aftensmad 6:00. Og man vidste, at man kunne regne med de voksne, der var i samfundet, altså i ens familie. Så der var tryghed over det hele. Og det synes jeg faktisk er et savn for. Det må være et stort savn for masser af børn i vores tid. Hvordan tror du, at landsbylivet ser ud om 50 år?
Altså generelt, det er jeg meget skeptisk over for, hvordan det vil udvikle sig. Den helt store fejl, man har begået i kommunerne, det er at nedlægge skolerne. Man har troet, at man kunne spare en masse penge ved at flytte børnene ind til de større byskoler, men man har nedlagt skolerne ude på landet. Det, at skolerne ligger på landet, betyder jo tryghed for børnene og tryghed for forældrene. Men det er samtidig også kilden eller roden til, at man så også faktisk får fritidsaktiviteter i gang. Det kan være fodbold eller håndbold eller badminton og andre aktiviteter, som hele landsbyen har stor gavn af og stor glæde af. Og det er jo, så der, jeg tror, man splinter vores landsbyer ad. Altså, det kan man jo se rundt omkring, hvor skolerne er nedlagt. Så sker der det katastrofale jo, at huspriserne rasler ned, og der er faktisk næsten ikke nogen folk, der vil flytte hen, fordi de har ikke nogen pasningsmuligheder for deres børn. De har ikke nogen skole, og det kræver jo i hvert fald altid, at de har 2 biler for, at den ene kan køre børnene til skole eller til aktiviteter generelt, og den anden er for, at man skal anvende den til at køre på arbejde i. Så desværre, det synes jeg er det er jo faktisk lige netop nu, det er 10 år siden, at man har lavet alle de her kommunesammenlægninger. Og det er ganske forfærdeligt, at man har gjort det, fordi man har egentlig ikke sparet nogen penge. For det viste sig jo så, når man så egentlig skulle flytte de der børn til byerne, så har man været nødt til at udvide byskolerne. Altså der skulle bygges, de skulle renoveres mere, der skulle komme nye tilbygninger til, mens man faktisk havde nogle gode og trygge rammer herude på landet. Og det er meget vigtigt. Altså jeg vil sige, altså nu børn, de skal egentlig opleve tryghed og nærhed, og det har man ved at have sin skole. Så de penge, som byrådene mener, at de egentlig sparer ved at have nedlagt skolerne ude på landet, jamen dem sætter de til nu, fordi de skal jo bygge så meget mere til. Og så bliver der transporten også, og det bliver måske noget med noget skolebus eller anden form for bus eller flexkørsel, eller hvad de vil finde på. Så jeg tror, det er en meget kedelig udvikling, som man har foranstaltet her de sidste 10 år. Så hvis vi kigger på Ladby, er der noget, du tænker, der er vigtigt at bevare, som vi har bevaret indtil nu? Det er kirkeruinen, Ladby kirkeruinen. Jeg synes, det er helt fantastisk, at man har istandsat den, og man kan komme op til de der 2 gudstjenester, som Herlufsholm foretager hver eneste sommer. Men det, man har udblik, man kan have udsyn ud over hele landsbyen faktisk op for den kirkebakke. Altså tidligere anlagde man jo altid kirker på en kirkebakke. Dels fordi så var man nærmere Gud, men der var jo også udsyn ud til alt, som man kunne ønske sig. Så jeg synes, at det der kultur, det er jo vigtigt, at man bevarer de kulturelle seværdigheder. Og det er jo meget vigtigt. Selvom vi nu er i reformationsåret, så synes jeg, det er vigtigt også at kigge på de meget gamle kirker. Og i landsbyerne generelt er det jo kirkerne. I England ser man jo, at kirker bliver lavet om til museer, for eksempel. Jeg synes, det ville være kedeligt, hvis man ødelagde vores kirker til museer, som jo er 800 eller 1000 års gamle mindesmærker af kulturelt stor værdi. Så det er i hvert fald nok det allervigtigste, at man bibeholder fra Ladby kirkeruinen.